Velkommen til Højer. Byen Højer ligger i Danmarks sydvestligste hjørne. Det er en by i et helt specielt landskab, der fortæller om udviklingen igennem tiden, og som har genfundet sit ståsted på kanten af Vadehavet og Tøndermarsken. Byen har mange bevaringsværdige huse, der tilsammen afspejler byens historie og gør Højer til en kulturhistorisk enestående by. En af Højers styrker er byens rige foreningsliv. Derudover afholdes blandt andet det årlige forårmarked, som er utroligt velbesøgt. Smag på marsken, Højer Håndværksfestival, Kunstnerdage, Bazar, Sankt Hans og to gange årligt bliver der afholdt digeløbet, som tiltrækker folk fra nær og fjern. I Højer kan man gå ture langs den 54 km lange marksti i fantastiske omgivelser og besøge både Højer Sluse samt bådeklubben. Centralt i byen ligger både Højer Kirke samt Højer Mølle. Siden 2017 har byen gennemgået en betydelig renovering af bygninger og byrum. Dette har også gjort Højer til en attraktiv bosætningsby, som kan tilbyde alt, hvad den travle familie skal bruge. Der findes 38 forskellige foreninger i Højer, der rummer aktiviteter for både børn, unge og ældre. Hej, jeg hedder Margrethe, og jeg er formand for Højer Borgerforening. Vi har de sidste 5 år renoveret, hvilket er fantastisk at tage turen rundt i byen. At man skal komme ud og prøve at gå de ruter, som vi har formået at få etableret her i Højer, det er fantastisk. Man skal flytte til Højer, fordi at, vi har simpelthen den skønneste natur. Vi har rigtig mange muligheder og blive inspireret af det, hvad vi har herude. Hvis man elsker naturen, er Højer den helt rigtige by.